Velkommen til Levebrød, en erhvervspodcast produceret af Næstved Erhverv. Mit navn er Jørgen Michael Rasmussen, og jeg er din vært i den her udsendelse. Dagens emne i denne udgave af Levebrød er, hvorfor er velfærdsteknologi egentlig så forbandet interessant? I Næstved Kommune har man i en årrække haft fokus på at arbejde med velfærdsteknologi og integrere det i sundhedssektoren. Faktisk har man en ambition om at blive frontrunner på det her område. Til at diskutere, hvorfor øget velfærdsteknologi både blandt kommuner, iværksættere og investorer giver mening, har jeg inviteret et rigtig stærkt hold i Levebrødsstudiet. Jeg vil gerne byde velkommen til investor Claus Rehfeldt, til formand for sundhedsområdet på Sjælland og Øerne og centerchef for Center for Sundhed og Ældre i Næstved Kommune, Torben Klitmøller Holman, og endelig investeringskonsulent med speciale i velfærdsteknologi i Næstved Erhverv, Jonas Højer Larsen. Men jeg tænker her til en start, at det kunne være rart, at I måske lige satte et par ord på, hvad det er, I arbejder med til dagligt. Torben? Ja, men altså, jeg er som sagt jo centerchef i Næstved, hvor jeg har ansvar for at arbejde med de ældre, for at producere lidt mad, også for den tandlæge, vi har. Jeg har 1900 ansatte og en lille omsætning på mellem 1,2 og 1,4 milliarder, så det er en rimelig stor butik. Det er en stor butik. Og udover det, så er jeg jo selvfølgelig også valgt som sundhedsrådsformand for Østjylland og Øerne i Region Øst. Claus? Og jeg hedder Claus. Jeg har, siden jeg forlod universitetet i slut 90'erne, arbejdet med data i omkring sundhedsvæsenet. Og har haft en virksomhed i 18 år, som jeg solgte, og lavet en ny konsulentvirksomhed, som jeg solgte. Og efter jeg solgte min første virksomhed, begyndte jeg at investere i health tech, og har vel lavet alle de fejl, der er i bogen. Nogle af dem flere gange. Men bliver ved, fordi jeg tror, at det er en afgørende forskel, der kommer til at være i verden. Jonas? Ja, jeg hedder Jonas og arbejder i Næstved Erhverv som investeringskonsulent inden for velfærdsteknologi. Min baggrund, det er, at jeg er uddannet bioanalytiker og arbejdet i sundhedsvæsenet, og så har jeg kombineret det med det mere kommercielle, og så har jeg egentlig lavet den her kombination af sundhed og så investeringsfremme inden for velfærdsteknologi. Ja. Okay, jamen velkommen til alle tre. Håber vi får en god snak. Jeg tænkte på at starte med at spørge dig, Torben. Normalt, når man taler velfærd, så er det jo altid en diskussion om, er der nok varme hænder? Hvorfor er det så, at Næstved, når man nu taler om varme hænder, kigger på noget så iskoldt som velfærdsteknologi? Ja, man kan sige, det er jo fordi, at vi kan se, at vi kommer til at mangle de sundhedsfagligheder, som vi skal bruge i fremtiden. Altså hvis man kigger på nogle af de fremskridt, der er lavet, så når vi når 2030, 2035, så mangler vi op imod 25-30.000 medarbejdere i den offentlige sektor. Og det kan man jo få på mange måder. Udlandsk arbejdskraft, flere unge, der tager en erhvervsuddannelse på vores område eller så videre, men vi når aldrig i mål, det kan man lige så godt sige. I Næstved kan vi også se, at antallet af ældre, det stiger voldsomt. Altså en 30-40% skal have hjælp også mere end der er i dag, op imod 2030. Så vi kommer altså en kæmpe udfordring her. Samtidig kan vi se, at de medarbejdere, vi har, der er 50% over 50. Så på et eller andet tidspunkt, så vil de gerne på pension. Ja. Så er der flere måder at gøre det på, og en af de måder, vi har valgt at prøve at løse problemstillingen på, det er ved at investere i velfærdsteknologi og gøre det voldsomt og hurtigt og få implementeret det, for at se, om vi kan imødegå nogle af de her udfordringer med manglende arbejdskraft. Kombineret med data og andre ting, så man er det rigtige sted på det rigtige tidspunkt, så tror jeg faktisk godt, at vi kan nå i mål med det. Ja, spændende. Velfærdsteknologi er jo mange ting og et bredt begreb. Jeg ved ikke, om er der en af jer, der har lyst til sådan at definere sig, når man nu taler velfærdsteknologi, hvad dækker det begreb egentlig? Ja, det vil jeg godt prøve. Ja, meget gerne. Jeg vil virkelig prøve at definere det omvendt. Fordi en af de ting, jeg har arbejdet med, jeg begyndte at investere i det her i 15-16 stykker, hvor vi havde et begreb, der hedder health tech, som har... Hvis man bare siger det, så dækker det overalt mellem biotek, som er investering i molekyler og altså medicinprocesser, henover det, vi måske vil kalde velfærdsteknologi i den her sammenhæng, ned til wellness tech, som er løbeapps og god musik, når du sover og sådan. Mm. Og så et eller andet sted i midten mellem de to, der ligger det, jeg tror, vi kalder velfærdsteknologi her, nemlig en eller anden form for struktur, som hjælper specifikke processer med en
håndtering af sundhedsudfordringer, som bliver leveret af systemer. Ja. Altså svarende til en kommune eller et hospital. Det giver nogle... Altså, teknologisk behøver det ikke være så forskelligt, men markedsmæssigt og procesmæssigt er det enormt forskelligt mellem de 3 forskellige typer. Og det tror jeg er vigtigt, at vi gør os det klart, hvad det er, vi snakker om, hvis vi skal se på det, i hvert fald fra et investorsynspunkt. Ja. Er I enige? Jamen det er sådan set, og man kan sige, at jeg beskæftiger mig ikke så meget med den der app-del. Det er selvfølgelig fint, at folk de går en tur eller løber en tur og bliver motiveret af et eller andet, de kan på deres telefon, men når vi snakker velfærdsteknologi, i hvert fald der, hvor jeg er, så snakker vi jo brugen af data faktisk. Altså, hvordan er det, vi opsamler den data, vi skal bruge, have et system, der kan bearbejde det, og så sørge for, at jeg kan have den rigtige medarbejder med den rigtige faglighed på det rigtige sted, på det rigtige tidspunkt. Fordi så er det altså, vi mindsker unødig brug af vores medarbejdere, vi mindsker tid på landevejen, men samtidig så når vi også nogle af de borgere i tide, inden det bliver rigtig, rigtig dårligt. Og det er noget af det, vi arbejder med. Jeg tror, mange folk tænker velfærdsteknologi, så er det lifte eller rollator eller hvad det nu kan være. Det er ikke der, vi er. Altså, vi er noget langt længere på den her brug af velfærdsteknologi, og hele teknologien med at våge over borgeren, få deres data, give dem tryghed, hjemmebehandling og alt det der. Det er den form for velfærdsteknologi, som jeg tænker på, når vi snakker om det. Ja. Hvis man skal se på, hvad er det for nogle problemer, som velfærdsteknologi kan hjælpe med at løse, tænker I? Jeg tænker ud i selve driften, så er der, kan man sige, helt det her understøttende, assisterende del af det, så man ligesom kan få omdelt ressourcerne bedre, fordi der er bare ikke nok hænder til at løfte opgaven. Så det handler ikke om noget med, at man skal ud og fyre nogle medarbejdere, men man skal finde ud af, hvordan deres tid bliver brugt bedst muligt. Og vi kigger jo meget ind i sådan, er der noget, der kan gøre økonomisk, så man kan rykke noget rundt? Er der noget, hvad gør det egentlig for medarbejderne? Og hvad gør det for borgerne og de pårørende? Ja. Så det er en stor paraply, det egentlig skal løfte, og det kommer også til, ligesom Torben snakker om, at det bliver mere og mere datadrevet. Det kommer også til at sætte en helt ny, kan man sige, praksis for, hvad det egentlig kan, velfærdsteknologi. Så det her med at arbejde ud fra data, ligesom nogle af de løsninger, vi har i Næstved Kommune, det gør også, at man kan sige, kvaliteten og fagligheden, den bliver understøttet af data, og det giver bare en helt ny indsigt for medarbejderne. Ja. Jeg tror måske også, at en af de pointer, der vi skal nok ikke, altså velfærdsteknologi kan ikke løse alt, men det kan hjælpe til rigtig meget. Så der hvor det er oplagt at gøre noget, det er der, hvor man kan gennemskue en eller anden proces, som man kan optimere på. Det er der, hvor man kan se, at der er nogen, der gør meget på den samme måde. Det er der, hvor der er mange, der gør noget samtidigt, sådan nogle ting. Jeg tror også, der er en pointe, der hedder, at det er vanskeligt at forestille sig, at empati bliver overtaget af velfærdsteknologi. Så den refleksion, der er, det er i virkeligheden at understøtte, hvis vi kalder dem de varme hænder, eller de dygtige medarbejdere, eller de mennesker, der forsøger at hjælpe folk med at få et bedre liv. Så det den kompetence, de helt sikkert har en empati, som er svært at erstatte af teknologi. Ja. Men hvis vi kan sørge for, at de får tid til empati, eller kan gøre det på en klogere måde relativt til der, hvor den giver mening, så er velfærdsteknologi et potentiale. Så jeg tror det er svært at definere præcis, hvor den er, altså fordi den kan være over det hele. Og jeg tror, at vi skal huske, at teknologien skal være en understøttelse af den Ja, for nu taler du om empati. Der er jo måske mange som sådan udenforstående, som lytter til den her podcast, som jo netop er bange for, at velfærdsteknologi er lige med mindre menneskelig kontakt og mindre empati. Men det, du siger, det er, at måske kan velfærdsteknologi frigøre... Det er vel det, der er opgaven. Ja. Altså, den kan vel tre ting. Den ene er, at den kan optimere den adfærd, altså Torben, det der med at have mennesker til at køre, eller have medarbejdere til at køre rundt på vejene, for at være et bestemt sted. Hvis man kan optimere det der, så kan de tage noget af den tid, de var på vejen, og bruge på at hjælpe de mennesker, der er. Der er også det, at man kan få bedre information om, hvordan folk har det. Så når man går ind ad døren, har man bedre bud på, er det i dag, der skal støvsuges, er det i dag, der skal snakkes, er det i dag... eller er der nogle informationer, som gør, at nu er vi i en akut situation, det vil sige, at jeg skal skifte mindset, når jeg kommer ind ad døren, i forhold til en familie, der er der, eller hvordan det nu er. Så jeg tror i virkeligheden, at hvis vi opfatter velfærdsteknologi som en støtte til en bedre
leverance af empati og gode løsninger, og så samtidig ved, at det er enormt svært, det er et meget bredspektret rum at være i, hvis man er sundhedsmedarbejder. Den information, man kan få, som kan skabe viden, der hedder, jeg behøver ikke gætte på, hvad din blodprøve er. Jeg har faktisk noget information her, jeg kan gøre noget med. Ja. Så kan jeg også med en højere tryghed fortælle folk, det går nok, vi er på vej det rigtige sted hen, eller jeg ringer lige til en ambulance, fordi der er noget information her, som jeg faktisk har, som gør, at vi skal gøre noget her. Men det kan man gøre med en tryghed, som baserer sig på viden og data. Og altså, et af de projekter, som i hvert fald foregår her i Næstved, er jo også, at måske kan man flytte de der data sådan, at mens folk er i gang med at bevæge sig, eller vi er i en situation, så kan vi indkalde eksperter, uden at bruge eksperternes tid på at gå rundt, og så kan man levere den her empati tilbage til de mennesker, man sidder overfor. Så jeg er langt mindre bekymret for den menneskelige kontakt går tabt i det her. Jeg tror faktisk, at det er en understøttelse af det her. Jeg tror bare, at vi skal huske, at hvis vi ikke implementerer det, så bliver det lige meget, og så bliver det bare teknologi. Altså. Ja, men jeg tror også, at vi står på et eller andet sted, et eller andet skelsættende sted i den offentlige sektor i øjeblikket, altså hvor det kræver virkelig, at man har mod til at tage teknologierne til sig, fordi vi ligger også slås lidt med nu, at folk bliver bange for, at man bliver overtaget, og man ikke ser nogen medarbejdere osv. Og det der tror jeg virkelig, at vi skal tænke os godt om i den offentlige sektor, fordi der sker en ændring i faglighedsbegrebet, men der sker også en ændring i empati, omsorgsbegrebet, nærværsbegrebet, tror jeg, er i den måde, vi er på. Hvis man kigger på de ældre, vi har nu, for eksempel, hvis man kigger i den branche, så er de jo vant til en form for omsorg og nærvær, hvor man kommer og banker på hjemme hos den, åbner døren og spørger, hvordan du har det, og hjælper dem med de ting, der skal. Jeg tror, at det ændrer sig. Der bliver mere over skærm, der bliver mere en anden form for nærvær og omsorg, som den nye generation af ældre er fuldstændig vant til. De er vant til at FaceTime børnebørn, deres egen børn osv. Det er altså en anden måde, vi transformerer vores omsorgssystem på, og det tror jeg, man skal have mod til at hoppe ud i. Og så er det klart, at et helt faglighedsbegreb, det tror jeg, at der tror jeg, vi er bagud, dels på de uddannelser, vi har, både sygeplejerske, ergofys og så nok også sosu-uddannelserne, at vi er simpelthen bagud med at få uddannet vores medarbejdere til at bruge den nye fagligheds måde at dyrke faglighed på, fordi den skal være databaseret, og det skal være da jeg tog min uddannelse tilbage i 90'erne, der er det selvfølgelig også på data, men det var jo elgamle data hele tiden. Nu har vi muligheden for at få live data hele tiden og sige, okay, hvordan er det, borgeren har det. Det kræver noget helt særligt, at mennesker kunne omsætte den data til faglig pleje, men jo også omsorg og nærvær. Ja. Og der har vi en udfordring, tror jeg, med at få uddannet personale i den rigtige retning. Nu nævnte du i starten, Torben, at kan man sige, at manglen på varme hænder har ligesom sat gang i det her. Kan man sige, at det i virkeligheden af hele den her velfærdsteknologi, at udviklingen er drevet af, at vi er nødt til at tænke i den retning? Jo, man kan sige, at de store teoretikere mener jo, at hvis man står på den brændende platform, så er man også hurtigere til ligesom at forstå, at man skal bruge det. Udfordringen tror jeg bare, at den offentlige sektor står på sådan rimelig mange brændende platforme, så man skal nok vælge i hvert fald en, man vil hoppe over på. Men altså, det er jo klart, at det her det er en omstilling, der er kommet hurtigt, og vi forlanger også, at det skal gå hurtigt, fordi det her med manglende medarbejdere, det vil godt nok vidst i flere 100 år, skulle jeg til at sige, ikke? Fordi vi ved jo, hvornår folk bliver født, og hvornår de skal have en uddannelse, så vi har i hvert fald vidst det i 20 år, at vi ville mangle medarbejdere. Vi var ikke rigtig formået at gøre noget ved det, fordi det var noget, der kom ud i fremtiden. Men nu står vi der. Så det er også nu, vi skal begynde at ændre medarbejdernes måde at bruge deres faglighed på, og bruge den velfærdsteknologi, der nogle gange er. Og så skal vi have det over på velfærdsteknologi, som er der, hvor vi får information om borgerne, som vi kan bruge den fagligheden rigtigt, ikke? Ja, i forhold til det, Torben siger, så synes jeg jo, et helt konkret eksempel er også det her Digitech-uddannelse, der er kommet. Der har jeg snakket med flere af de studerende, der egentlig også er lige ved at være færdige som kan man sige, Digitech. Og Digitech, det er, hvor der er velfærdsteknologi i sosu-uddannelsen, og de har bare et helt andet mindset, hvordan man ligesom integrerer velfærdsteknologi i dagligdagen, og de har heller ikke... kan man sige, de ser det mere som et samarbejde. Der er ikke den her frygt med, robotterne kommer. Man ser sådan virkelig muligheder i det, og hvad er det egentlig for nogle opgaver, der gør, at man måske egentlig kunne gå hen, at det ikke bliver så borgernært, som det kunne. Kan man automatisere det og gøre det endnu mere borgernært? Det er rigtig, rigtig spændende, når der begynder at komme flere af den her type
uddannelser, ligesom der også blev sagt med de andre sundhedsfaglige sygeplejersker, ergoterapeuter, fysioterapeuter, hvis der også begynder at komme mere teknologi ind i det, og man tænker det, at man så også får hele det her med, hvad er det egentlig, der kan understøttes i dagligdagen. Ja. Og man kan sige, altså der er jo sket meget, hvis man sådan lige tænker over det. Jeg sidder og tænker over bare alene, mens jeg har været i branchen. Altså da vi skulle dokumentere i gamle dage, da jeg blev færdiguddannet, der skrev vi jo i hånden, kan man sige. Og man skrev med en blå, hvis man var dagvagt, en grøn, hvis man var aftenvagt, og en rød, hvis man var nattevagt i det her. Altså det kunne noget, fordi folk de skrev ikke så meget, som de gør i dag, fordi det var simpelthen det tog for lang tid. Men nu er vi jo over i, og snart bare kan tale til telefonen, og så bliver det lagt ind under de rigtige tilstand hos borgerne. Det bliver lagt ind på de rigtige steder i journalen osv. Så det er jo enormt, effektivt, og man sparer enormt mange personalressourcer. Ja. Udfordringen er jo bare, at medarbejderne mærker ikke det. Altså, de mærker det ikke, fordi at der mangler så mange personaler i forvejen, så de vil have lige travlt, som de altid har. Men katastrofen vil bare være endnu større, så vi kan have de her teknologier. Og det er det, vi skal snakke med medarbejderne om, synes jeg. Og det er også det, som særligt de firmaer, der kommer med velfærdsteknologien, fordi deres business case, det er jo altid, at vi kan spare masser af personale. Jo, men dem har jeg jo ikke i forvejen. Så vi bliver simpelthen nødt til at kigge på de der business case på en anden måde. Og her der er kvalitet jo også en del af en business case. Vi ved, hvis vi leverer en god kvalitet i den offentlige sektor, så er der et sted i værdikæden, man sparer nogle penge. Og hvordan er det, vi arbejder med de business cases? Vi skal altså til at se det på en anden måde, for det der med at spare medarbejdere, den holder ikke. Det er ikke der, man henter penge. Det kan man simpelthen ikke. Men det der vel også er i det der, det er at sige, altså for os over i Investor eller Techland, der er vi lidt ligeglade med, at du sparer medarbejdere, altså som du ikke har, eller det er aldrig rart at skulle fyre folk, og det problem har den offentlige sektor jo så ikke i dag. Det gør nogle ting nemmere. Jeg tror også, der er en pointe, der hedder, den samtale om, hvad det er for noget værdi, vi skaber, bliver nødt til at være mere præcis. Og det er en tosidig øvelse. Nu taler jeg med en del af... Hvad mener du med det, Claus? Jamen altså, jeg møder en del startups virksomheder, som har alle mulige idéer, og de kan typisk spare det danske samfund for mellem 500 milliarder om året. Altså det er sådan helt... så hvis man regner det hele sammen, og antallet af indlæggelser, der ikke skal være, og afledte effekter på arbejdsmarkedet, så bliver det til den der hele milliard om året. Og udfordringen er lidt, at det er ikke forkert. Det er bare heller ikke tilgængeligt. Og der er en af de udfordringer, der er, at vi skal prøve at finde ud af, hvornår er det, vi skaber værdi for dem, der skal bruge det, og dem vi sælger det til. Og der har vi en tosidig øvelse, der hedder, nu har jeg jo mødt Torben før, og han er en af de mennesker, der er gode til at forklare, prøv at høre, det kan godt være, at jeg sparer en indlæggelse, men det har ingen effekt på min økonomi. Altså, de penge, dem sparer de op i regionen, det vil sige, at jeg ser dem aldrig. Det vil sige, at det budget, jeg har, det bliver i hvert fald ikke mindre af det, du kommer med lige nu. Eller mit forbrug bliver ikke mindre, mit budget bliver i virkeligheden ramt på den samme måde, som du gør lige nu. Og så kan der være, at de sparer en indlæggelse op i regionen, men det får jeg ikke noget af. Og der har vi ligesom oplever en tosidig størrelse. Det ene er, at dem, der kommer med løsningerne, skal forstå den her type økonomi. Og dem der, og så vil jeg så, hvis man nu, når Torben nu også sidder over på den anden side og er politiker, at måske skulle man være dygtigere til at finde metoder til at faktisk aktivere den der tværgående økonomi, som Sundhedsrådet vel er en eller anden idé om, vi kan gøre. Sådan at det ikke bliver løgn. At den sparede indlæggelse ikke er en nulværdi, men kan være noget mere. Ja. Så jeg tror, at vi skal øve os i, både det der med penge, men det der jo også er, som jeg også hører Torben sige, det er, hvis vi kan skabe mere tryghed, så er der nogle mennesker, der gider at være i branchen længere. Altså sundhedspersoner. Hvis vi kan skabe mere tryghed, er der nogle politikere, der tør tage nogle beslutninger med det længere sigte. Hvis der er sådan, så er der også den der intangible, eller utilgængelige værdi, som vi bliver nødt til at blive ved med at snakke om. Men det i sidste ende er det jo, det er økonomien, der bestemmer, hvad man vil betale for ting. Sådan er det jo bare. Ja. Men der skal vi hjælpe hinanden. Og jeg er ikke altid imponeret af, hvad min side af branchen kommer med, men jeg oplever også en gang med, at vi sidder over for nogen, som bare sådan generelt nægter at hjælpe med til at finde ud af, hvor er det, vi så kan finde ressourcerne til det her. Ja. Det skal jeg sige, at det er ikke, der er Næstved en outlier i den her verden, de er rigtig dygtige. Nå, men jeg tror også, der er sådan en vigtig ting, jeg tror, man bliver nødt til at løfte den her også diskussion lidt ud af Næstved og så ind i Danmark i virkeligheden, fordi jeg synes, vi har aldrig nogensinde regnet på, hvad den manglende arbejdskraft koster i den offentlige sektor, så vidt jeg ved. Og i princippet burde vi jo lægge vores budgetter efter den manglende arbejdskraft, fordi så havde vi haft noget friværdi til at bruge på velfærdsteknologi. Det er jo det, jeg bliver ramt af. Altså det er jo, at
mest af mit budget, det går over til lønninger, og når jeg har mindre løn, så får jeg også mindre budgetter. Altså længere er den sådan set ikke. Og så mangler det der gap til at investere i velfærdsteknologi. Så derfor så er der jo også en eller anden Christiansborg-øvelse i det her. Hvordan er det, vi skal satse på det her med velfærdsteknologi i Danmark? Fordi jeg ser det også som en af de største eksportvarer, vi overhovedet har i Danmark. Det er sådan set velfærdsteknologi. Nu er det blevet udmodernet at pumpe olie op af undergrunden, jo, så det må vi holde op med. Så mener jeg faktisk, at den næste store ressource, vi har, som vi kan pumpe løs på, det er velfærdsteknologi, fordi vi er rigtig, rigtig dygtige til det i Danmark. Fordi vi har trods alt nogle dygtige folk, men også et lille land, hvor man kan afprøve en masse. Og der ligger jo hele Europa og venter på at få vores teknologier, og der skal vi nok have det også i røven, så vi kommer lidt videre. Men det her er jo en proces. Kunne I, altså Torben og Jonas, måske sige noget omkring, kan man sige, men hvad er det for en rejse, vi har været på i Næstved Kommune med at integrere de her ting? Hvordan har den set ud med jeres ord? Ja, det har jo, nu er jeg jo kommet ind lidt senere, men det har været en vild rejse, hvordan man har fået det integreret i dagligdagen, især i forhold til de her vågesystemer, også blæsensorer, og det er blevet en stor fast del af driften derude og understøtter den. Og det har jo også været, at man har været lidt modig og turde tage lidt risiko, og også været langsigtet i, hvad er det egentlig, der er potentiale i de her løsninger, og hvad kan det blive til? Og det synes jeg jo også er en af de vildeste ting, Næstved kan, det er det her med at lave et samarbejde med virksomhederne og være med til at udvikle løsningerne. Så der er rigtig mange af dem, som kommer, når der er gået et års tid, så er det blevet en helt, helt anden løsning, og der kan meget mere. Og det har jo været i samarbejde med velfærdsteknologikonsulenterne og Torben, og det her med, at de har mødt og vist en interesse for medarbejderne ude i driften, og så er der kommet det her udvikling, og så har man faktisk fået set, at der er et behov. Og det er man rigtig god til i Næstved, hele den her rejse. Kunne I sige lidt mere omkring det der samarbejde mellem kommunen og virksomheder? Ja, men jeg tror, at hvis man skal kigge på, hvorfor vi er, hvor vi er nu, så har vi også været en lille smule heldige. Altså, vi har været på det rigtige sted på det rigtige tidspunkt, og kunne sætte nogle af de her ting i gang, og så har vi haft også jo en kommune, som har været modig nok til at sige ja til det her. Og jeg synes, det vi skal øve os på nu i virkeligheden, det er, at det er ret meget båret af personer og ikke af strukturer. Og det er altid en lille smule farligt, fordi det er jo noget af det, der sker i alle de der nystartede virksomheder, så er det båret af nogen, men ikke af noget. Nogle ildsjæle i virkeligheden, ikke? Og det er det, vi skal øve os på nu, men det, der er i det er jo simpelthen, at vi har valgt at dele, altså vi har simpelthen valgt at strukturere vores ældreområde efter at kunne teste og afprøve teknologier, men også give valide data tilbage til de selskaber, som nu gang kommer. Og nu, det kan Claus måske sige mere om, men altså det der med, som nystartet virksomhed, eller som iværksætter, eller hvad det er, så møder man tit nogle lukkede døre. Og der tog vi endelig bare den beslutning at sige, at vores dør, den er aldrig lukket, man er altid velkommen. Det betyder ikke, at man får testet sit produkt, men man får i hvert fald hjælp til at komme videre, eller får at vide, det der, det er fandme en dårlig idé, det skal du holde op med. Fordi det skal man også nogle gange sige til folk. Ja. Det kan godt være, det virkede godt, da du sad hjemme i stuen og tog låne i det hus til at udvikle det her, men det er bare ikke en særlig god idé, når den rammer virkeligheden. Og der synes jeg faktisk, at vi skylder nogle af dem her at bruge tid på dem, og forklare dem hvorfor, og sige, nu skal du dreje lidt til højre i stedet for venstre. Og det har vi ligesom sat i system i Næstved. Så udover den hjælp til netværk, til investeringer, så har vi også mulighed for at give sådan forholdsvis valide data til deres business case og så videre. Så det er noget af det, som vi har gjort. Og hvis vi skal det næste step videre, så tror jeg, opgaven for Næstved er at udvide det her, fordi der er jo grænser for, hvad en kommune kan holde til at teste, fordi medarbejderne skal også passe deres arbejde. Så vores tanke er i virkeligheden at få lavet vores, når vi sidder sammen og hygger os, kalder det Silicon Valley for velfærdsteknologi fra Næstved og så ned mod Lübeck og den vej der, fordi der er altså en mulighed for at gøre noget i de kommuner dernede af, samtidig med, at de kommuner også har brug for hjælp, fordi at vi kan se, at det der, altså det udkantsdanmark, at arbejdskraften forsvinder først. Så derfor skal der gøres noget dernede af. Så det er lidt vores næste mål. Hvad er det, hvis vi skal sætte ord på, hvad er det, vi specifikt kan i Næstved? Hvorfor er det en god idé for en velfærdsvirksomhed at komme til Næstved? Jamen, det er faktisk lidt, som vi snakkede om tidligere. Det er det her med,
hvor gode vi er til at være med til at udvikle det her samarbejde med virksomhederne, og vi vil rigtig gerne gøre så meget ud af at gevinstrealisere, så det er et ord, vi bruger rigtig meget. Men det her med at få det ud, få det testet, og hvad er det egentlig, det kan. Vi er jo meget, ligesom Torben også sagde lidt tidligere, det her, vi tager med åbne arme imod idéer, og vi kigger nok mere potentiale, end vi kigger begrænsninger. Og det åbner altså nogle døre og muligheder, som hvis man bare siger nej, man går i dialog, så kan det altså skabe noget helt andet. Så det synes jeg, vi ser og hører alle idéer og virksomheder. Jeg synes også, det jeg oplever i miljøet, det er, at hvis man tager til Næstved, får man et ærligt svar. Altså, det der er en dårlig idé. Lad være med det. Hvis du kan sådan noget her, så kunne det være, det kunne lykkes. At det ikke bliver sådan en 0-1-funktion på, at jeg kommer med den her, og så får du at vide et ja eller nej. Det er faktisk en udviklingsdialog, du har. Og så er der en af de store udfordringer, der er, synes jeg, med de der processer, det er, at man ender hele tiden med at lave pilotprojekter ude i den offentlige sektor. Og der oplever jeg virkelig, at Næstved, når man laver et pilotprojekt, er det faktisk ikke for at lave en rapport. Det er for at finde ud af, om det virker. Altså, og hvis det så virker, så går man videre. Og det er ikke et kendt fænomen i Danmark, det her, at man kommer med sit pilot, som bliver til en løsning, medmindre piloten ikke virker. Fordi hvis piloten ikke virker, skal man bare slukke for den. Så man får ærlige svar, og man har en chance for, at det faktisk kommer i drift. Og så synes jeg også, at Næstved helt grundlæggende har taget det på sig at fortælle, når noget lykkes. Både Jonas og Torben, men vel også det, jeg har mødt af borgmester og sådan noget andet, de stiller sig faktisk op og siger, det her var vi med til at lave, men her står nogen, som har lavet en løsning, som vi er glade for. Og det er et sindssygt aktiv, hvis man skal ud i verden, at der står nogen, og ikke er dem, der har opfundet det, men dem, der har brugt det, som siger, det virker. Ja. Vi har også i Næstved, i forhold til det, du siger, Claus, så vi er faktisk ikke så glade for ordet pilotprojekter, fordi det er altid, når det er ude i driften, og det er så, kan man sige, at et pilotprojekt, så er der også en stor risiko for, at det bliver taget væk fra medarbejderne igen. Så det er faktisk ikke et ord, vi er så glade for at bruge, så det taler helt ind i det, du siger, Claus. Når vi tager noget ind, og egentlig laver det som et projekt, så er det også fordi, vi ser, at der er noget potentiale i det, og det forhåbentlig kunne blive til noget. Det er ikke, at vi siger, ja, vi vil gerne have løsningen ind, men vi kan godt se, at det her, det kan et eller andet, så vi vil gerne være med til at hjælpe jer i hvert fald. Ja, og så tror jeg også, noget af det, som vi er særlig stærkt til, det er jo at koble løsninger sammen. Vi møder simpelthen så mange iværksættere, så nogle gange så mødes vi og tænker, at I to arbejder sammen, så får I altså et meget, meget bedre produkt, og det er vi ret gode til at parre de selskaber. Og så må man bare sige, at bagsiden af medaljen, det er jo, at Næstveds befolkning og population er bare dårlig. Altså, de er gamle, de er dårlige, og de er multisyge. Så der er også noget at teste på her, selvom det ikke er noget godt, så er det jo godt i det her tilfælde her, at vi har altså en befolkning, som ligger i den dårlige ende i virkeligheden. Og de skal jo have noget hjælp. Og så kan man sige, at Næstved Kommune er jo også bygget på den måde, at vi har meget land og by. Altså, der er en stor landområde, og så har vi en stor by, hvor det meste foregår. Og det betyder faktisk, at man kan teste det her velfærdsteknologi på mange forskellige populationer. Og det er ret vigtigt, fordi hvis man bare gør det i København, hvor man bare kan tage et højhus, og så har man jo nærmest, en hel arbejdsdag der, så er man altså tvunget til at flytte sig rundt på lokationerne her i Næstved. Det betyder noget ekstra særligt, og det stresser velfærdsteknologien, og det presser den til ligesom at levere det, den skal kunne. Ikke? Ja. Jonas, du er jo også i dialog med lokale velfærdsteknologivirksomheder. Kunne du sige lidt om det arbejde? Ja, der er virksomheder, som kommer til, og vi kan man også sige hjælper de virksomheder, som er her, men vi går også rigtig meget ud af især iværksætterdelen af de her lokale virksomheder. Også bare den gode idé. Vi har for eksempel en nu, der arbejder i Næstved Kommune som er terapeut, der har set et reelt behov, og så er han ved at udvikle en app til hjælpemidler. Og det er jo noget, hvor vi går ind og løfter alt koordineringen omkring det, i forhold til at få det ud i projekter, få det testet, og hvad er der i forhold til at søge fonde? Er der nogle investorer, der kunne komme ind over? Og det er jo også noget, vi prøver at gøre endnu mere ud af, som Torben og mig har snakket en del om. Kan man lave et miljø i kommuner,
altså i selve driften, hvor ligesom man ser i sundhedsregi, eller i hospitalsregi, så er der tit delte stillinger, hvor man arbejder kan man sige, i drift, men så også forsker ved siden af og laver noget mere udviklende. Kunne man også sætte det ind i sådan en mere kommunal kontekst? Det kunne være rigtig interessant, og det er det her egentlig et godt eksempel på, at han arbejder derude, har set et behov og noget mangel, hvordan kan han løfte, og så kan man sige, så støtter Næstved Kommune rigtig, rigtig godt om det, omkring det. Ja. Men helt generelt, så de virksomheder, der er her, det er jo nogen, vi rigtig gerne vil samarbejde og prøve at få til at blive endnu bedre og løfte dem. Claus, kunne du fortælle lidt om, hvorfor er det, du som investor har kastet din kærlighed på velfærdsteknologiområdet? Og er det en god forretning? Det er potentielt en virkelig god forretning. Ja. Altså, mit udgangspunkt er i virkeligheden, at jeg har været omkring sundhed og data siden slut 90'erne, eller sidste årtusind. Og har opdaget, at hvis vi skal, altså som i virkeligheden svarer til det, Torben siger, det er, hvis vi skal sørge for at have det her velfærdssamfund til at virke, så bliver vi nødt til at gøre noget mere effektivt. Så min grundtanke om velfærdsteknologi er, at vi skal forsøge at få marginalomkostningen på alt, hvad det laver, til at gå mod 0. Altså al teknologi skal i virkeligheden kunne lave en omkostning på 0, hver gang man gør noget. Det kan man ikke helt, men altså, det er meget nemmere end med mennesker. Og det vil sige, at der er et enormt skaleringspotentiale. Hvis du kan få noget, der ikke koster noget til, at du bare kan få lidt for det, så tjener du mange penge, og hvis du kan gøre det i hele verden, så bliver det virkelig stort. Så derfor er den simple økonomiske matematik i det her, er, at det her er en røvgod idé. Det andet er, at det så er meningsfyldt. Altså, for nogle år siden var det jo helt umoderne at investere i våben, for eksempel. Men det er ligesom, sundhed synes at være kommet for at blive, og sundhed synes at være en af de 3 eller 4 sådan grundpiller, der er for, at velfærdssamfund virker. Så bare det at få lov til at være med til at være en del af noget, som sikrer velfærdssamfundet, eller sikrer, at folk får det bedre, synes jeg er en grundpille i det, jeg går og laver. Og så er Danmark, altså nu er jeg dansker, og har opdaget, at Danmark er unikt godt placeret til at lave det her. Jeg synes ikke, vi er dygtige nok endnu. Jeg synes ikke, vi bruger nok tid på at promovere vores kapacitet globalt. Jeg synes, der er en masse strukturer. Men velfærdsteknologi og Danmark eller Norden hænger enormt godt sammen, fordi vi har så gode strukturer til at lave de her løsninger, som potentielt kan løse problemer ude i hele verden. Så derfor har jeg rodet mig derind, om man så må sige. Så spurgte du om de gode forretninger. Det, altså, hvis du spørger ned i banken, og de penge, jeg nu har investeret i det der synes bankerne så, at det lyder meget sjovt. Men sådan, de synes ikke nødvendigvis, det er mange penge værd lige nu. Men de valueringer, vi har på de virksomheder, jeg råder med, er gode og fine, og noget af det kan jo eksplodere helt vildt, hvis man faktisk kan komme ud i verden. Mm. Så teoretisk set er det en vildt god forretning. Det tager lang tid. Det synes jeg er en af de ting, vi måske kunne gøre noget ved at flytte nogle af de barrierer, der er fra det, I så ikke kalder pilotprojektet, til den første aftale, til nogle netværk, hvor det er nemmere at få det i markedet, til nogle forståelser, der hedder, hvis det virker i Danmark, så virker det måske også i Tyskland og nogle andre steder. Så vi ligesom får tænkt systemet ikke den lille løsning i Næstved Kommune til at løse et problem i Næstved Kommune men generalisere løsningerne, altså problemerne til noget, der kan blive noget globalt. Og så støtte op om den rejse. Og der er nogle finansieringsmodeller, jeg har prøvet at råde med. Der er noget investering fra den offentlige sektor ind i noget. Der er nogle VC-fonde, som skal lære at forstå, at man skal investere på en anden måde. Og sådan. Men det kommer vel. Altså, logikken er, at det der er en sindssygt god idé. Hvordan kan man få gjort flere investorer interesseret i at gå ind i det her område, tænker du? Jamen, altså, man kan jo lykkes med at lave nogle af de der unicorns, ikke? Ja. Og der er der et par stykker af Danmark lige nu, Teton, og der var Liva for nogle år siden, og Level er vel også på vej. Og, altså, så den første ting er det at få dem i markedet, og det er ligesom sådan en nedefra ting. Den anden ting er i virkeligheden at prøve at se, om vi kunne, og det prøver jeg også at snakke med folk om vi ikke kunne få lov til at give nogle penge, altså nogle offentlige midler, der bliver risikovillige, som vi så kan koble med nogle private penge, fordi så begynder investorerne lige pludselig at melde sig ind. Herunder også, at hvis de offentlige midler ligesom også, det er ikke så vigtigt med pengene, det er faktisk vigtigere, at de er villige til at agere kunder.
Men hvis de investerer, altså hvis de ligesom ligger noget hånden på kogepladen, så er jeg ret sikker på, at der er nogle investorer, der vil dukke op meget tidligere, og med potentielt med mange flere penge. Og så tror jeg, at så er der en masse læring. Det en af fordelene ved at investere i medicin er, at vi ved godt, hvordan risikoprofilerne ændrer sig gennem faseforsøg. Det eksisterer ikke i velfærdsteknologi i dag. Altså det er lidt, vi håber lidt, og når du så bliver rigtig stor og har tjent rigtig mange penge, så vil vi gerne have investeret i dig. Men det er lidt sent, så vi skal finde nogle metrikker for at gøre det der, og en af de metrikker er klart, at man kan finde kunder. Jeg ved, at du, Torben, har stor fokus på det, man kan kalde ulighed i sundhed i forhold til, hvor man bor i landet. Kan velfærdsteknologi gøre en indsats der, tænker du? Ja, men det tror jeg helt klart, og det er jo en af årsagerne til, at vi også er gået så voldsomt ind i det i Næstved. Og jeg synes, at også gerne vil have det bredt sig længere i nogle af de andre kommuner ned mod Lolland og den vej. Fordi vi kan jo se, som jeg sagde før, at der, hvor arbejdskraften forsvinder først, det er i udkanten af Danmark, fordi børn og så videre flytter til København, studerer, kommer ikke tilbage. Altså der bliver et eller andet vakuum der, og så har vi den del tilbage af befolkningen, som har allermest brug for hjælp. Og det vi kan se nu, det er jo, at det bliver værre og værre, og det går hurtigere og hurtigere. Og her der tror jeg i hvert fald, at velfærdsteknologi langt hen ad vejen kan hjælpe os. Men det kræver, at vi tager det næste skridt og bruger de data, vi har, sørger for at være det rigtige sted på det rigtige tidspunkt, forebygge, og så tør tage nogle teknologier i brug, som måske ikke altid kræver, at der står et menneske foran dig, men der sidder et menneske et sted, som kan tage nogle af de beslutninger omkring dit helbred, som skal tages. Så det er jo noget af det, vi skal blive klogere på, men vi har bare ikke så meget tid at løbe på. Og det er lidt det der med den brændende platform. Vi står på et par stykker, så vi skal lige finde ud af, hvilket ben vi skal stå på i forhold til det her, fordi det er virkelig, virkelig vigtigt at få gjort noget ved det. Og uligheden bliver større og større, og man kan sige, nu er det vel ikke sundhedsvæsenet, der skaber uligheden i sundhed. Det er sådan set alt det omkring os, skattepolitik, fordelingspolitik, uddannelsespolitik osv., og det kan vi ikke gøre så meget ved her. Men vi kan i hvert fald sørge for, at uligheden ikke bliver større, når du rammer sundhedsvæsenet, og det synes jeg skal være målet. Ja. Hvis vi til sidst i det her selskab skal prøve at kigge lidt fremad, hvad for nogle trends tror I på, hvis vi kigger frem i årene, vi kan forvente på velfærdsteknologiområdet? Jeg tror, der kommer meget mere sådan, altså det her med at kigge ind i samarbejde med teknologien, og tingene bliver mere datadrevet. Jeg tror også, der kommer sådan mere forebyggende løsninger. Sådan helt generelt. Og så tror jeg også det her med, ligesom vi snakker om med de her Digitech-elever, der har et helt andet mindset, og ikke har den samme berøringsangst. De kigger også mere, altså når de kommer til mig, så snakker de meget automatisering. Så der tror jeg også godt, der kunne komme endnu mere den vej fra, når mindsetet ændrer sig ude i uddannelserne. Og nu kommer der også noget reform, der gør, der skal være mere fokus på teknologi i stedet for innovation. Så det tror jeg, der kommer mere af. Claus? Jeg tror, der er tre trends. Det ene er automatisering, altså som er jo sådan en kedelig version af noget, man gør, som man plejer, bare gør det hurtigere. Det er der stadig masser af potentiale i. Der er stadigvæk masser af ting, man kan gøre lidt mere, og når det bliver gjort ofte nok, så kan det jo blive en stor forretning. Det andet er i virkeligheden tilbage til det med at retænke kontakten i sundhedsvæsenet. Jeg tror, det er det, du kalder, hvad var det, du kaldte det? Man sidder bag ved en skærm. Altså du tænker kontakt mellem patient og sundhedsvæsen? Ja, men retænken, så der, hvor du har, den nærhed, man kan skabe ved at indføre teknologi, skal opskaleres og anerkendes som en løsning på et problem. En gang skal du, det vil jo også være rart, at du kan sidde og drikke kaffe med nogen, der sidder fysisk i rummet. Men der er nogle af processerne, hvor man simpelthen ændrer på processen gennem teknologi. Og så tror jeg, at den tredje ting er sådan predictive teknologi, hvor man ligesom siger, vi har data, vi har en forestilling om, det kan blive til forebyggelse, men det hvor vi ligesom tager de data, vi har haft en data om 6 millioner mennesker, vi ved, at hvis du har oplevet det her, og det skal helst være på tværs, vi skal jo helst kunne samle det på tværs af sektorer og alt muligt andet, så vi kan finde ting tidligere. Så har vi også en chance for at løse nogle problemer før. Fordi det er virkelig der, man kan sige, hvis man skal finde det sted, hvor man tjener rigtig mange penge som samfund, så er det jo der. At vi kan finde noget, som inde i mange store problemer, var der jo engang en lille problem, der gerne ville være løst. Ikke? Og hvis vi kan løse problemer, mens de er små, så bliver der også enormt mange penge værd. Og så
fordi den der predictive ting giver også den mulighed, altså automatisering giver en oplagt og nem industriel potentiale ud i verden. Nærheden, altså den ændrede proces, kræver jo, at du rammer en verden, hvor der er den der teknologi til stede. Det gælder formentlig hele den vestlige verden. Tyskland er sådan lidt sjov på den konto, men ellers så er den der teknologi jo ved at være der. Og den sidste er jo det der med, at hvis vi kan predikte ting, fordi vi har data, så bliver vi også det sted, man går hen for at teste sine ting. Altså fundet den model, der kan. Og det sidste her er jo super skalerbart. Altså, hvis vi ved noget, altså der er 23andMe og de der, som prøver at samle data op på folks genomer, hvor de virkelig har solgt ideen om, du kan finde ud af, om du får Skotland. Men det, de potentielt jo kan gøre, er at prøve at gætte på, om du får kræft om mange år. Ja. Men det vi kan gøre meget federe i Danmark, det er, at vi virkelig kan tage alle mulige processer, som ikke kun har noget med gener at gøre, men også har noget med, hvor bor du henne, hvad er det for en kontakt, du har haft med et væsen og sådan noget andet. Og hvis vi ser det mønster, så tror vi kan løse det her problem nu, i stedet for, at du møder det om 10 år. Ja. I øjeblikket er børn i mistrivsel. Der potentielt kan vi jo vide noget om, hvordan de havde det for 5 år siden. Altså, hvad har vi gjort for dem? Hvad har vi hjulpet dem med? Hvad har de mødt? Hvad har de ikke mødt? Det bør vi kunne eksportere helt vildt. Så den der predictive ting, tror jeg bør nogen interessere sig enormt meget for. Hvilke trends ser du? Men der er sådan set meget over i Claus' del, altså hele den der adfærdsmønstre. Altså, hvordan er det, vi lurer folks adfærdsmønstre? Ikke kun i sundhedsvæsenet, men jo også i alt som går jo nærmest med et Apple Watch eller noget andet, der sender data. Altså, hvordan er det, vi kan arbejde med det hele tiden? Altså, folks adfærd, fordi det er faktisk adfærden, der i første omgang, den der lille forskel, der er i din adfærd, kan sige ret meget om, hvor stor en sygdom du får senere, og det tror jeg, vi skal være langt, langt bedre til at bruge og til at forudse. Det kræver også, at vi som mennesker bliver en lille smule mere parate til. Altså, her der er det ikke tanken om, at vi skal leve evigt, men tanken om, at vi skal leve en lille smule bedre, og så måske dø, når tid er, uden de store skavanker. Det tror jeg kunne redde samfundet ret meget. Og så den sidste er jeg faktisk meget enig i forhold til børn og unge og mistrivsel. Lige nu der behandler vi den ved at fjerne teknologien fra dem, og tror, at det er løsningen. Jeg tror faktisk, at vi skal lidt den anden vej og sige, okay, hvordan kan vi bruge noget teknologi til, at der ikke er en hel overgang, vi taber på gulvet, fordi de på en eller anden måde mistrives. Og der mangler vi nok nogle firmaer til at kigge lidt ind i det, som ikke bare er en eller anden app, du har på en telefon, men altså, hvordan kan vi bruge data, hvordan kan vi aflæse mønstre, folkeskolemønstre. Altså, vi mangler utrolig mange sådan data ud over karakterer fra folkeskolen for eksempel. Hvis vi var lige så gode til at samle data op i en folkeskole, som vi er i et sundhedsvæsen, så tror jeg også, at vi vil have nogle helt andre børn. Og det er sådan noget, hvordan tager vi det skridt? Fordi det kræver nok, at der er nogle skolelærer og så videre, der indser, at det her er ud over deres fatteevne, men også ud over evnen i virkeligheden, de har som skolelærer. Altså, vi kan gøre meget mere ved ligesom at samle adfærdsmønstre. Bare lige note. Vi har meget mere data, end vi tror. Altså, Danmark er jo gennemregistreret. Det vil sige, hvis vi kan lave mønstre, så kan det godt være, at vi ikke ved præcis. Vi har deres karakterer, men vi ved også, hvad for en kontakt de har haft med kommunen. Vi ved også, om de har været til børnetandpleje. Altså, der er en masse af de der punkter, som vi samler op alligevel, som vi kan finde mønstre i, og bruge det som udgangspunkt til at finde populationen, som man så skal forsøge at hjælpe. Og før eller siden skal man ud og snakke med dem. Altså, det bliver man jo nødt til. Men ligesom bare bruge de data, vi har, og så lave de der processer. Og så tror jeg, at der er jeg synes også, der bør være en trend, der hedder, at vi bliver dygtigere til at fortælle hinanden, at vi skal tage nogle chancer. Ja. Hvor Næstved er formentlig det bedste eksempel i Danmark på nogen, der ligesom har trådt ud over der, hvor de ligesom behøver at være, for at forestille sig, at de kan gøre noget andet. Det bliver nødt til at være en new normal, det der. Altså, vi skal tage nogle chancer, vi skal vide, at ting kan gå galt, vi skal... Og det gode ved velfærdsteknologi i forhold til sådan noget med kræftforskning og sådan noget, det er, at det belaster folk lidt, men det slår dem ikke ihjel. Så det der med at ture teste, fordi gevinsten er så meget større, og man kan virkelig, min oplevelse er, at hvis man involverer medarbejdere i, hvorfor man gør ting, så gider de godt være med. Og hvis man involverer borgere i, hvorfor gør vi ting, så gider de godt være med. Der er min oplevelse, nu har jeg brugt del tid på at tænke over, om den der frygt for at bruge data er stor. Og jeg har ligesom tilbage at finde mennesker, som hvis vi forklarer dem, jamen det hjælper dig eller dine børnebørn eller dine børn, at vi gør det her. Altså bevare tilliden, altså trusten i det danske samfund, og sige, grund til at vi gør det, faktisk vi forsøger at løse et problem.
så er der nærmest ingen modstand mod at bruge data. Det foregår rigtig meget i sådan nogle etiske diskussioner, og tænk hvis om alting går galt. Så hvis vi bliver dygtigere til at forklare folk, hvorfor det her data noget giver mening, så kan vi få alle med, tror jeg. Ja, det er jeg meget enig i. Det er et narrativ, der sådan er skabt, men du skal ud og snakke med medarbejderne, hvad er det egentlig, det her gør, og hvad er det kan. Så tror jeg, man kan komme langt. Også at de får lov til at få noget ejerskab i tingene. At det ikke er bare noget, der foregår heroppe og derude, men at det faktisk kommer ned i der, hvor det skal ske. Og så kan det godt være, at jeres digitech-uddannelse, der sidder kloge mennesker næste, eller i Sydsjælland. Altså, det gør der. Og hvis de rammer en skole, hvor de får chancen for at lave en løsning, så kan der jo sagtens dukke milliardvirksomheder ud af det. Hvis de bare får chancen til at tænke med. Fordi de rigtige problemer er dem, de skal løse. Og det er dem, man møder ude i virkeligheden. Til sidst, Jonas, hvis man som virksomhed lytter til den her podcast og tænker, det lyder knæme spændende, det der sker i Næstved, så kan man jo gribe fat i dig. Ja, det er man bestemt velkommen til. Men jeg vil også sige, det betyder ikke noget, at man er virksomhed. Det have en god idé inden for velfærdsteknologi. Kom til os. Startup. Kom til os. Eksisterende virksomhed. Kom til os. Vi vil meget gerne høre og komme med feedback og indgå i noget dialog. Hvordan kan Næstved Erhverv og du hjælpe virksomhederne? Jamen, kontakt mig, og vi skaber en dialog, og så skal vi ligesom snakke om, hvad er det egentlig, der er brug for, som med den gode idé, eller som er virksomhed, og så prøver jeg at koordinere det, især i forhold til Næstved Kommune. Er der noget, vi kan gøre der? Og så er det også, vi vil jo gerne have, at der kommer et samarbejde og et netværk af virksomheder og folk, der interesserer sig for velfærdsteknologi i Næstved, og det er jo også investorer, og det kan også være noget politisk, men virksomheder, der egentlig gerne vil samarbejde på tværs, og måske også vil noget mere, og gerne vil udvikle sig. Der er også nogle af de her lidt mere fysiske hjælpemidler, de kunne også begynde at gå nogle mere digitale veje, kombinere det. Så der er rigtig mange muligheder, men det kræver, at man ligesom kommer i dialog, så man skal bare kontakte mig, og så vi vil også rigtig gerne lave noget sådan summit for de løsninger, vi har i Næstved, hvor at de indgår i en dag, hvor der egentlig de får snakket sammen, og vi har nogle cases og nogle oplæg i forhold til, hvordan kunne I arbejde sammen på tværs. Ja, så du siger netværk, sparring, rådgivning, måske endda, kan man sige, noget test, noget udviklings... Ja, og feedback på idé og løsning. Ja. Fedt. Jamen, så vil jeg lade det være de sidste ord i dagens udgave af Levebrød. I studiet var denne gang investor Claus Refeldt, centerchef i Næstved Kommune, Torben Holman Klitmøller, investeringskonsulent i Næstved Erhverv, Jonas Højer Larsen, samt din vært, Jørgen Michael Rasmussen. Musikken i den her podcast var lavet af Mikkel Vonsbæk Rasmussen, og podcasten var produceret i samarbejde med Vild Media. Tak for denne gang.